På en af efterårets måske flotteste sensommerdage inviterede erhvervsdelen af Bøjer & Brøgner AS i Vejle til en nostalgisk, hyggelig eftermiddag for forretningsdrivende i Vejle og Opland. Arrangementet var med afsæt i 50-års jubilæet for verdens vel nok populæreste varevogn Ford Transit, og erhvervskonsulent Henrik Lønnerup havde været så vaks at fremskaffe et par af de allerældste og i øvrigt stadig brugbare Ford Transitter fra 1960'erne og 70'erne. Udover en grillpølse og et krus fristappet fadøl til de besøgende, var der også spændende gæster fra en række af det lokale forretningsnetværk, der omgiver Bøjer & Brøgner. Kybergården fremviste dejlige vine, Campus Vejle slog et slag for efteruddannelse af håndværkere, Bjarne fra Skiltestedet viste, hvordan man monterer firmanavn og logo på erhvervskøretøjer. EA Værktøj havde en række spændende produkter med. Christina Høj Hansen fra Jens Linde AS demonstrerede eftermontering af hylder og inventar i erhvervskøretøjer, og Tuk Dekra havde medbragt blikfang i form af en fantastisk oldschool lastbil, som reminder om, at mange stadig har glæde af at tage kørekort til både bus og lastbil. Hele arrangementet blev filmet til hjemmeside og Facebook af Kenneth Lund fra ProSonas video i Vejle. De nyeste modeller af Ford Transit-familien kunne både ses og prøves. Stor tak til Ford, Bøjer & Brøgner på Boulevarden for dette gennemarbejdede netværksarrangement for Vejles erhvervsliv.